Ja, hej med jer. Nu er det ved at være sommerferietid, og man kan få sådan lidt tid til sine hyggeprojekter, de forskellige hobbyer, og de er jo som sagt mangfoldige. Men en af dem er jo her min i min på mine gamle dage, så har jeg fået indkøbt lidt togværk her til min lille bane, og det sidste nye indkøb, jeg har gjort mig nu her, det er sådan en helt speciel, altså egentlig bliver den sådan kaldt mange forskellige ting, men krokodillen er sådan et af navnene på den. Det er sådan, at det her tog, det har kørt i Schweiz, og jeg kan godt huske, som på vores rejser til Schweiz, der er vi nede og se på et museum, og nede har vi set det her tog. Og det er sådan, at vi har tilknytning, grundet familie og så videre til Goldau og sådan. Og på den måde, så måtte jeg have et tog fra Schweiz af. Og jeg har fuldstændig forelsket mig i den her. Jeg havde egentlig ikke regnet med, at jeg havde egentlig kun regnet med, at jeg skulle samle på diesel. Men nu er der kommet lidt andet ind, også sådan en e-lok som den her. De her tog, som jo ligger og kører i Schweiz, eller gjorde for mange, mange år siden. Vi skal helt tilbage til, som jeg kan læse mig til, så går vi helt tilbage til, jeg tror 1920 eller sådan noget lignende. Og de findes, den her brune udgave, og så er der også en grøn udgave. Og jeg tror, den brune her har været ude at køre som sådan en museumstog. Det kan man se i 2013 på YouTube, der ligger der en video af den her. Og man kan gå ind og læse om den også inde på nettet, der ligger masser af data omkring de her. Som jeg sådan kan forstå på det hele, så der er jo nogle forskellige numre på. Den her, det hedder 14.271, så den har jeg ikke rigtig kunne finde noget på. Men ellers, den hedder 14.253, er sådan et historisk tog, der kører rundt, og den har den her brunlige farve også. Ja, hvad kan jeg mere sige? Jeg tror, det er noget med, at der er 7 tog tilbage, eller sådan noget lignende. Og den hedder 13.254, det er den grønne af dem, som vi har set i det her Luzern, i deres Verkehrhaus. Der kan man se den dernede. Og så er der en grøn også på Sydbanens Museum i Mürzzuschlag, eller sådan noget lignende. Og sådan kan man egentlig finde dem rundt omkring. Men lad os kigge lidt på selve toget her. Det er sådan, at der er jo lyd på toget. Og hvis jeg lige ganske kort tænder for det, så vil jeg egentlig ikke sige så meget. I kan bare lige prøve at høre lyden på toget her. Som I kan se, så er der bagerst en vogn også fra Schweiz. Det er sådan en restaurantvogn, sådan en special udgave, som er i ekstra længde. Og den har nok ikke kørt sammen med toget, men det er bare sådan, hvad jeg har haft mulighed for at anskaffe mig. Men som jeg siger, det her, det er jo en del hygge, og så er det en del nørderi, og så er det selvfølgelig også en del tålmodighed, når man sidder og bygger de her ting. Og jeg må indrømme, at
Altså, jeg er ikke helt færdig med banen. Den vokser stille og roligt, men den har sin begrænsede plads og kan vokse på, så derfor så bliver det altså kun en lille bane, og den bliver ikke, som man ser det i mange andre sammenhæng, sådan virkelig realistiske på nogen måder. Det er ganske enkelt sådan en lille hyggeprojekt med nogle små... altså, man skal ikke lægge noget i det som sådan. Det er primære lokomotiverne som sådan, jeg er vild med. Og lad os lige prøve at tage sådan, hvordan sådan status. Altså, vi fik jo lavet, når jeg siger vi, så er det fordi min kone sidder også og sammen med mig og hygger med det. Og vi fik jo lavet sådan en lille bjerghåre, som hun egentlig ønskede sig sådan lidt med noget. Også igen, når hun ledetråde til vores Schweizer-ture og sådan noget. Og så har vi herovre, der har vi vores lille by. Og der er sådan nogle små pudsige indslag i byen, og blandt andet en af dem herovre kan man se, der har vi sådan en lille nudistlejr nærmest, ikke, hvor der står en lille dreng og kigger ind. Og det ligger så op til det her lidt småfrække hotel, som har live show i den nederste del. Og sådan er det altså købt. Det er ikke noget, vi har sådan fundet på den måde. Og så har vi fået en kirke. Vi har fået en rigtig, rigtig fin ting at bygge. Nok det største byggeprojekt, jeg har lavet endnu. Der har vi et lille bryllup i gang herovre. Synes jeg egentlig er meget hyggeligt. Og ellers... er der kommet lidt moderne bus med ind i det her, som min kone har fundet. Der kommer sådan hele tiden nogle små bitte ting til, og det synes jeg er lidt hyggeligt et eller andet sted. Og ellers så har jeg selvfølgelig mit favorittog her, en MY, og jeg har den her røde udgave, og så har jeg også heroppe stående på sådan en morgen, så har jeg den ældre udgave. Og for øvrigt herovre på siden af, der står der sådan et rigtig gammel, hvad hedder det, lokomotiv fra Märklin. Altså helt tilbage fra, ja, det er 56, tror jeg, det går tilbage til. Og det er altså, det kan ikke køre på banen her, fordi den er jo digital, men altså det er virkelig mega fedt at tage det i hånden. Og det er det en ud fra, at det var simpelthen helt åndssvagt, når man mærker det i forhold til de andre tog, ikke? Så er det hele simpelthen metal. Og jamen, jeg ved ikke, hvad det er lavet af, altså... Det er jo støbt hus og så videre, ikke? Men det er virkelig en fed fornemmelse. Så den må jeg egentlig bare have som en lidt sjov til udstillingen. Og så er der selvfølgelig mit gamle lokomotiv og min kulanlæg her. Og det er stort set sådan, som banen er blevet her i den her, herop mod sommerferien. Så, og der er simpelthen ikke plads til at købe mere. Eller for at bygge mere. Det skulle lige være, at jeg skal i gang med at lave et projekt, hvor jeg skal have bygget skinnerne ekstra ud. Og det er sådan det næste. Jeg mangler lidt plads til at stille nogle vogne og lidt tog på. Så. Men ja, det er egentlig en sjov hobby, vil jeg sige, og dyr på mig til. Altså, selvom det ikke er ret meget, så løber det hurtigt op. Sådan et, bare lad os tage et enkelt eksempel, sådan et tog som det her, det koster, jeg tror, at vi er 3200 for det, ikke? Altså, det kan hurtigt blive så mange penge, hvis man samler på de her lokomotiver. Det er husene som sådan, de ligger omkring en 300-400 kroner, så det er egentlig ikke, fordi det er så dyrt. Hvis jeg skal anbefale noget, så tager jeg gå efter de patinerede modeller. Jeg synes, de patinerede modeller, de er ret seje. De har sådan, at som vi siger, på pakken, der kan man se, der står simpelthen, at de er sådan bemalede. De har lidt patinering i forhold til de her, som bare er sådan helt rene i farverne. Så har man sådan lidt nus og lidt skitter og sådan. Og det ser faktisk ret godt ud. Jeg kan godt lide at bygge med de her patinerede, eller købe dem. Og jeg har egentlig den her betonfabrik, den også med patinering på. Altså ser slidt ud og så videre. Og huset herover har faktisk også lidt med patinering. Her har vi sådan et hus uden, det står fuldstændig rent og fint, og man kan selvfølgelig selv patinere, hvis man vil. Så de små biler her, det er, som jeg siger, de her, de koster jo en formue, når man skal ud og købe alle de der små ting. Altså der er, hvad man ikke skulle tro, men der er rent faktisk over 100 personer på banen nu her rundt omkring, fordelt på, hvad hedder det, platforme i huse og så videre. Det løber altså hurtigt op.
og de koster også rimelig okay, synes jeg. Men de hører ligesom til og giver jo det her liv i den her lille by, så jeg vil godt, jeg har haft meget mere plads til at bygge på. Så tror jeg, som jeg kunne have bygget resten af mit liv et eller andet sted, hvis jeg havde haft en bane, der var stor nok. Så, men det er fint, altså hellere have, som jeg siger, have lidt at køre på, og så nyde de her fine lokomotiver. Det blev alt for nu, og I må have en god sommer derude, og tak fordi I kiggede med. Hej hej.